Vi skal nu bede fader vor sammen. Nogle af jer kan ordene. Men hvis I ikke kan, så kan I faktisk også bruge jeres hænder, når vi skal bede fader vor. Så hvis I gør det samme, som Maja, Stine og Annette, så lærer jeg at bede faderen med hænderne, hvis I ikke allerede kan det. Vi skal starte med at folde hænderne. Fader vor, du som er i himlen, hellige blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen.